Det er søndag morgen. Jeg er lige startet fra en lille by, der hedder Monson, og jeg har ligget over i nat. Og i går havde vi op til 30 grader varme, så det kan da også sagtens risikere at blive i dag. Det er ligesom om, at landskabet det sådan har skiftet karakter fra at være de der bjerglignende tingester til nu at være nogle højdedrag med skov og marker og sådan noget. Så det ser ud som om, at jeg kommer ned i fladlandet nu. I går var der 8 sluser, i dag er der heldigvis kun 7. Så det er da et minus på 1 i hvert fald. Jeg ved ikke om man kan se det, men derovre i baggrunden, der ligger et slot. Så nåede jeg i havn, og jeg nåede også lige at fik tanket diesel. 253 liter. Og de var dyre. Men sådan er det jo. Men der ligger Katimaje, og hvis man sådan lige kigger rundt. Det der så ligger der, det vil jeg fandme kalde overskud. Det er da en fritidsbåd, der ved noget. Det får jeg nok ikke råd til.